Velkommen til, Sune. Og velkommen til dig, Arne. Så er der sgu podcast. Der er Levemands podcast. Ja, altså det niveau, der er højere end alle andre. Ja, der er også røverhistorier. Der er sgu mange røverhistorier. Og der er noget pis på dig. Nå for helvede. Nå, men jeg skal have en bajer, inden vi starter. Ja, vi skal sgu lige have en øl. Ja, tak. Tak skal du have, min ven. Jamen, velkommen til. Ja, det er ikke bare med at komme i gang. Vi kører. Yes! Næste afsnit i Levemands podcast. Nummer 9. Sådan der. Vi er jo i gang med 9. december her i dag. En fantastisk dag, ja. Hey, når du nu står op her den 9. december, ikke? Hvad er det, du så tænker på, hva'? Tænker du på noget? Tænker du ikke på noget, eller? Hvad skal du tænke på? Ja, det ved jeg sgu da ikke, men tænker du på noget, faktisk? Okay. Jeg tænker i hvert fald på, at det her det er en dejlig podcast. Det kan jeg godt sige. Ja. Altså, der er ingen tvivl om, at det her, det er jo legendernes podcast. Det er det. Og er der nogen i verden eller i Danmark, der egentlig har lavet sådan en podcast, hvor de drikker 24 timer i døgnet? Eller i hvert fald 24 afsnit. Det er der også. 24 afsnit. Ja, det er der faktisk. Nå, hvem er det? Det er Natholdet. Ja, men det er jo ikke en podcast. Det er jo det er rigtigt, det er TV. TV. Det er bøsse-TV. Så det her, det er jo en podcast, så jeg lytter, det kan høre, hvor fuldere vi bliver for hver dag, der går. Fordi vi har gået all in. De laver tv, så må de lave det. Vi tager også tv, men vi tager den også på lyd. Det har ikke rigtig noget med tv at gøre. Det er YouTube. Og det er et kvarter 20 minutters afsnit, hver gang, hvor I kan se os skæve tosset, hvis vi laver nogle sjove ting og sådan noget. Så kan I også se, hvordan de er, i stedet for at stå foran mikrofonen og bare snakke. Og det er også det, der for... Nej! Hvem er nu? For så kom der ind! Vi gider sgu da ikke. Kom der ind! Nå! Så har vi sgu Korsgaard igen. Det er julemanden! Han ligner sgu lidt julemand. Altså, Korsgaard er jo styret med julemands skæg, bortset fra det er rødt. Sådan. Og det er stadigvæk, kan jeg se, mand. Det er helt vildt. Fantastisk. Hvor er det dog dejligt, du er på besøg igen, mand. Hvor høj er du? Ja, 1,78. Sådan, det er så dejligt at med være den på plads. Altså med nisseugen, eller? Det er uden nisseuge. Er det uden nisseuge, eller? Det er sygt nok. Altså, jeg er 1,74, jeg siger det bare. Jamen, han er højere. Ja. Det kan sgu da godt være, men... Ja, det ved jeg sgu da, men jeg er 4 cm højere. Ja, det vil jeg også sige. Jo, det kan jeg okay, godt se. Kære lytter derude, send lige en mail om, hvem der er størst. Når I siger det er så dømmeligt. Pjat med dig. Det var dejligt at have dig. Og jeg kan se, julelyset, vi kan stadigvæk, det kører. Den er ikke lavet tør for batterien nu. Det fungerer bare. Vi er jo nået til 9. december. Yes. Og ved du, indtil videre, så har vi sgu holdt juletraditionen sådan så er det rimelig til godt. Så jeg synes, ja, lige præcis. Men må jeg ikke lige tænde julelyset? Fordi sidste gang, der blev det sidste, der blev tændt. Og hvis der er noget, der er vigtigt, så er det julelyset. Ja? Så Korsgaard, kan du ikke lige tage julelyset derhen? Så pas lige på, det varmt for satan, mand. Ja, jeg tænder lige. Sådan der. Det er også vildt, hvor meget det ild, det kan holde til, når du ryster sådan. Det er helt vildt, mand. Det er fantastisk, ikke? Ja, så kan du godt stille det over igen. Men hvor er det dog dejligt sådan noget her. Når julelyset fungerer, og det hele fungerer. Nå, men vi skal jo også til den tradition af, at vi har en julekalender fra Thisted Bryghus. Sådan der. Jeg kan godt lide, at jeg skal lige have dig til at sige det. men fra Thisted Bryghus, yes. Sådan der. Vi skal have. Og det er jo ikke noget, vi tisser på. Det er jo noget, vi drikker. Så hvad er det? Det er 9. december i dag. Det er den 9. Så vi skal have en julefnuk. En julefnuk? På 5,8. Ej. 8. Ja, sådan der. Det er den samme der. Tak til fansene. Julefnuk. Hedder den der, eller? Den hedder julefnuk. Nå, ja. Det hedder mine kønsdeler. Det hedder også fint. Nå, så skal vi lige have en julefnuk i dag. Ja. Jokes on you. Ja, det ved jeg ikke. Det er... Hvad hedder din... De hedder Basse 1 og Basse 2. Hvad hedder din, Korsgaard? Det må du snakke med Fie om. Så ringer vi til Fie. Det gør vi. Når vi ringer til Fie på et tidspunkt, så hører I også... Hvad Korsgaards julekugle hedder. Vi skal også smage på det jo. Og jeg tænker, at dem over i sofaen har også skynket op, så lad os lige skåle til dem også. Ja. Og lad os se, om det her det er egentlig noget, der skal op på kælken. Ja, er det en kælkeøl? Så jeg var mere vild med den anden. Det var jeg kan sgu ikke det her. Det var så vild med den anden. Den smager bedre, end den dufter, synes jeg. Men den slår ikke af den anden. Nej, den slår ikke den anden, vel? Nej. Hvad siger I nede i sofaen? Er det lort, eller?
Semi, ja. Semi. Nej. Det er faktisk den eneste ølentusiast her. Det er faktisk Simon, ikke? Altså, han har drukket en milliard øl, jo. Altså, Forskellige øl. Bare i dag. Milliard. Bare i dag. Inden han mødte. Inden han mødte i dag. Han er kondisør ud af... Hans hobby er også hans arbejde. Og hans fritid. Ja. Men måske også, når du drømmer, kunne det så også være om øl. Okay, Simon, nu må jeg simpelthen spørge dig om, fordi at, jeg har jo en kollega, som har en sexpack stående ved natbordet. Fordi om natten, han fortalte mig det her sidst, 3 om natten, så vågner han, og så åbner han lige en øl og drikker den. Decideret 3 om natten. Gør du det, eller? Du skal tale ind i mikrofonen, Simon. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Nej, okay. 5:30 om morgenen. Ja. Det er også et godt tidspunkt at drikke en lille Men bajs. alt efter 5 er tilladt. Ja. Som man siger. Ja, vi skal jo køre lastbil. Det kaldes alkoholikere. Eller entusiast. Eller Hallo, kondisør. der er jo ikke noget at gå op i. Altså, det med at gå op i tingene, det kan vi sgu godt lide. Altså. Det er politikere, der har opfundet det der med, hvor meget man må drikke og køre bil. Hold nu op. Det er sgu da aldrig nogen, der har kørt galt alkohol. Det er alt muligt andet åndsvægt. Det er telefoner og sådan noget. Ej, du har da kørt galt i det autoværn en gang, fordi du sov. Det er faktisk rigtigt. Undskyld, jeg lige lagde dig ud. Nå, jo, men det er jo, hvad det er jo. Der var 0 alkohol i blodet, men rigtig meget træthed. Smadrede du hele bilen, eller? Nej, bare et par racer. Ej, det var bare siden, var det ikke, eller? Jo. Det var en ny dør i hvert fald. Nej, det var bare at køre rundt med racer. Nå. Det er altså også sjovt. Der er en grund til, at den første bil ikke skal være helt ny. Nå. Men det er også, og det I skal vide, lytter, det er også derfor, at Korsgaard med det samme stoppede jobbet, som at køre børn til og fra skolen. Den stoppede. Ej, det var meget bræt. Forældrene var heller ikke super vilde med det. Ej, du er bedre. Du er bare bedre. Meget bedre. Ja. Det kan godt være, når man er alkoholiker eller noget, og kører bil og sådan noget, med beruset tilstand, og Korsgaard, han sover og sådan noget der. Men man bliver bedre til tingene. Det er du også blevet. Og bilerne er også begyndt at køre sig selv, så nu kan man faktisk godt tillade sig at drikke og sove. Ja. Vi skal så meget have en bil, der kan køre sig selv. Så kan vi så kan vi sgu tage syd på, og så kan vi sgu sove sammen, altså på hver sin bane. Ja. Sove sammen. Det lød sgu lidt forkert. Anyway. Men jeg går da næsten, at bliver sådan lidt lækkersulten. Nå. Hvad tænker du der på? Det er det ikke. Nej, men ved du indtil videre, så synes jeg, at vi lige hamler op med traditioner, ikke? Nu har vi sgu fået julen, og vi har sgu tændt lyset, men jeg synes, Korsgaard, du må gerne skrabe. Du har sgu ikke skrabet. Vi skal skrabe og se, om vi kan vinde et eller andet. Skal have det juletræ? Ja, skal vi ikke have den en million, drenge? Skal vi ikke det, eller er det ude på Super? Yes, det skal vi. Og en 50'er til Korsgaard. Oh yeah! Ja. Det er vildt nok. Det der bliver til, det er, hvis vi vinder en million, ikke? Vi står i lufthavn, Korsgaard står der med sine 50'er, og så rejser vi. Hvad var det, I gerne ville have? Juletræ. Det er et juletræ! Vi er tættere på gevinsten. Jeg har altid troet på dig. Ja, det kan være, du skal komme ind i flere afsnit for lige at skrabe, og så skride igen. Jamen, jeg kommer med glæde. Ej, men det er jo fantastisk. Som jeg plejer at sige. Ej. Til 4. Altså, vi bliver simpelthen nødt til at ringe 4 op for at spørge om de her ting her. Det bliver vi simpelthen nødt til at sige. Vi skal også rose hende for en dejlig bageri, for det fik vi det ene afsnit der. Ja. Dejligt. Bager hun flere andre kager, eller? Ja. Ja, hun laver faktisk 2 andre kager i dag, men bare først efter jeg er taget afsted. Hvad var det for nogle? Jødekager og nogle chokolade appelsin småkager. Okay. Sygt nok. Nå, er det noget, vi skal smage på måske? Jeg glæder mig i hvert fald til, at jeg kommer hjem, vil jeg sige. Ja, okay. Ja. Må du sige til hende, det bliver først morgen. Ja. Men nu er det jo... 25. december. Lige præcis. Meget spændende juleaften, det. Men vi er jo den 9. december, og vi har jo også... vi skal sgu i gang med noget. Ikke? The shame shit. Vi skal simpelthen smage på ting, som er i samme...
hvad kan man kalde det? Samme stof, kan man kalde det. Vi skal simpelthen smage på 2 ting i aften. Det er det samme, bare forskellige priser. Ja, forskellige priser. Lad mig sige sådan. Der er en billig udgave, og en dyr udgave. Hvad kan vi bedst lide? Er det noget lort? Ud med det. Er det noget godt? Ind med det. Skal det op til julemanden? Måske. Men vi skal lige have nogle bind for øjnene for vores to deltagere. Du skal faktisk tættere på mikrofonen, Simon. Ja. Vi skal lige have noget bind for øjnene for Sune. Kan du selv? Skal jeg lige tage det mig? Det kan jo ikke nå rundt om mit store hoved. Nej. Skal du have det andet, eller? Nej, du skal den. Ja, I kan jo stå sådan der, bare ikke kan se noget. Jeg kan ikke se en skid. I skal ikke se noget. Altså, vi ved jo ikke, hvad der er med. Jo, nej, I ved ikke noget. Du ved ikke en skid. Tag det op og tag det på. Hvor Steffen her, Korsgaard, har bind for øjnene, og det har Sune også. Har også noget på. Så vi, vi prøver simpelthen at lige lidt blindsmag og se smager de her ting, som de skal. Og vi starter sgu lige med en ting, og I får ikke vide, hvad det er. Nej. Til at starte med. Så Sune, er du klar? Ja. Ja. Jeg er nede med fingrene, fordi det er irriterende. Kan jeg ikke holde det, eller hvad? Nej, er du klar, eller? Ja, jeg er klar. Ja. Åbn munden for helvede. Ej, det var bare mine fingre. Den smagte dejligt. Jeg skal bare lige prøve. Det var, jeg sagde simpelthen finger ind i Sune. Okay. Vi prøver lige med Sune først, Korsgaard. Og det er, vi skal smage noget her. Må jeg så holde... Hvad? Ja, du får den her. Sådan der. Prøv lige at smage, hvordan den smager, fordi at, vi skal nemlig ud og smage noget dild. Dippelse til tips. Og der kan man sgu få en, der er kraftig med hamrende dyr, og man kan få en, der er fucking billig. Ja, okay. Ja. Og det var den ene, og så får Sune lige den anden her. Ja, det er det her, Sune. Og det der med dip, det er, det skal kraftigt kunne smage rigtig, rigtig godt. Så til jer lytter derude, hvad er det for en, der er egentlig godt? Det finder vi ud i aften, eller i dag, hvornår du lytter, whatever. Men skal vi ikke lige have, nu når du står og tænker på, om to er nummer 1 eller nummer 2, skal vi ikke lige prøve at smage, om Korsgaard kan smage nogenlunde det samme, som du tænker? Ja, den er her. Den er her. Hvad er det, du står? Du skal sgu ikke stå med... Du står med gaffel. Ja. Det du bare. Sådan der. Står med gaffel. Okay. Korsgaard er helt på... ikke på bølgelængde nu, men han er ved at være der. Det er nok, fordi vi har fået lidt at drikke lige nu, men I kære lytter, vi er ved at teste den bedste dip af dip. Hvad hedder det? Dip. Ja, dip. Er du klar den næste, eller? Ja, sådan der. Og der vil jeg gerne have, hvad var din vurdering? Var den første eller den anden? Nummer 2. Okay, spændende. Nummer... Hvad vil du sige? Blev du i tvivl, eller? Nej, ja, det var sgu nummer 2. Hvad så? Hvad siger du? Var det nummer 1 eller nummer 2? Jeg synes, nummer 1 smagte mest af dild, men nummer 2 var mere sådan afrundet og okay, godt fordi balanceret. det er jo dild, vi tester af begge to, så det er også vigtigt, for jeg lytter lidt. Det er dild-dippen, vi tester. Ja. Og hvad tænker du? Hvad vil du have? Jeg synes, nummer 2 var bedst. Nummer 2 var bedst, og du synes også, nummer 2 var bedst? Ja. Det var ved at være, drenge. Ja. Det er sgu den billige! Ja. Så til jer lytter derude, den billige dip over for Netto, det er den bedste. Og den dyreste var jo Kims. Ja, faktisk Kims. Og hvis I gerne vil spare til juleaften, så køb den billige, for det er åbenbart den bedste. Ja, åbenbart, ja. Og det vil jeg lige sige, at Kims, den koster omkring, 15 kroner, og den her, den koster 6 kroner. Så der er stor forskel her. Ja, det må man sige. Lad os lige komme videre, fordi vi har et stramt program, så nu tester vi skulle lige nogle leverpostej. Fordi hvis det er, vi kan, så er det sgu leverpostej. Og der starter Korsgaard herovre med en leverpostej. Ja. Lad være med at kigge. Okay. Jeg tror, du tog det selv. Men okay. Jeg kan jo ikke se noget. Jeg har sgu da glemt alt. Nå,
Og det var den første smagsprøve af leverpostej. Ja. Så får du lige nummer 2. Ja. Så tænker du lige lidt over det, og jeg ved godt, du skal... Er det i orden, at du lige får nogle leverstoffer på den her? Jeg skal nok lade være med at give dig for meget. Ja, tak. Yes. Der får jeg den på. Gaffel. Min pæk. Nej, lækker. Det smager måske lidt Ej, jeg skal give dig. Ej, her, du gør det. Skål. Ind i Sunes mand. Sune smiler glad. Ja. Ja, det ved jeg sgu godt. Det var sgu nummer 1, det der. Der her. Så får du nummer 2. Altså, er der noget bedre end leverpostej jo? Altså, fjern lever og så postej. Det er meget bedre med postej. Så nu kommer jeg til at ramme dig. Ja. Så det, der er spændende her, det er jo, hvad er det, der er bedst her? Fordi at, nu fandt vi ud af, at dippen var noget helt andet end det andet. Ja. Men hvad er hvad her? Jeg giver lige Korsgaard. Hvad synes du egentlig? Og hvad for en leverpostej var bedst? 1 eller 2? Jeg synes, det var 1'eren. Okay, 1'eren. Okay, ja. Spændende. Hvad med dig? 2'eren. Meget uenighed lige nu. Er du sikker? Skal der have noget mere for at spise, eller hvad sker der? Altså... Ej, hvor er det ulækkert. Står du og kaster op, eller Hvad sker der? Det smagte fint. Nå, okay. Okay, hvad for en, jeg tænker, du skal se? Ja, men jeg synes jo, nummer 2 var bedst, for jeg ved også godt, hvad nummer 2 var så. Okay, nummer 2 og nummer 1. Så vi er lidt uenige her, men det kan være, at vi bliver enige om på det på et tidspunkt, fordi jeg har ikke smagt det nu, men jeg skal nok smage det på et andet tidspunkt, og så skal jeg nok nævne det. Ja. Men, altså, nummer 1, det var sgu den dyre. What? Ja. Så igen, så det var sådan lidt, hvad skal man tage, hvad skal man ikke tage? Helvede! Ja, det er han er meget skuffet lige nu, kan jeg lytte op, fordi at, han troede virkelig, han kunne... Jeg elsker nummer 2. Eller han elsker den så meget. Jeg tror, han har drukket så meget, så han ikke ved, hvad tingene er. Ej, det tror jeg sgu heller ikke. Men tag dine briller på igen. Det ser jo... I virkeligheden er man white trash. Ja, det... Han er bare en billig første date. Ja. Det er frysepizza. I det mindste har jeg ikke kørt ind i et rækværk. Det var et autoværn. Autoværn på motorvejen. Vi kan stadig se det derude, men en hyggelig der. Men tak fordi du kom, Kors, og tak fordi du gad at teste de ting. Og Tune, Jamen, det er altid held og dejligt lykke at være næste her. gang, at du kunne finde en yndlingsleverpostej. Ja, det er da lidt nederen, mand. Så kunne du lige så godt tage den billige jo. Ja, skål ven. Ja, skål derude, og tak for i dag. Tak for det afsnit. Vi lyttes ved næste gang. Ja, i morgen. Vi ses. Hey. Fedt, I har lyttet med på en Levemands podcast. Og vi lyttes ved.